fra jeg afleverede i vuggestuen. Nu skal jeg lige op til Mathias, dem lige få redigeret vloggen, der skal op i dag. Jeg kunne have fået lavet noget arbejde. Og så finder vi ud af, hvad der sker derfra. Jeg bliver for fucking sulten, og jeg kunne godt forestille mig at lige gå ned og få noget at spise først. For jeg er fandme med sulten, mand. Men lad os komme i gang med dagen jo, som man siger jo, gør jo. Vil jeg kigge på mig? Din kæft var det 30, mand! Det er noget skægget. Så har vi fået redigeret og fået lagt op, så det er klart. Nu skal vi lige ud og have noget at spise, for jeg har ikke fået noget morgenmad. Har du det? Mm-hmm. Jo. Har du fået morgenmad? Nå ja, du har sgu da yoghurt. Ja, du sad og spiste yoghurt. Så nu går vi ud og finder noget at spise, tænker jeg. Det er egentlig lage, de er ikke så gode som i går. Er de blue? De var sgu blue. Nu har vi været lidt i alle steder, man overhovedet kan få focaccia i hele Odense. Focacciaboller. Nu prøver vi lige guldbæren som den sidste. Jeg prøver lige at smage. Ej. Dårlig. Hvad fanden, mand? Prøv lige at smage. Nej, det er vel helst bare vente, faktisk. Men de er nok bare ybertør ude i kanten. Ja, de er sindssygt tørre. Men inde i midten er de sikkert sindssygt. Ja, men hvordan kan sådan noget som Lidl så have noget, der er bedre end det her? Det er en bager. Det er faktisk, de bare overfylder det. Okay, bærens egentlig synes jeg ikke var særlig god. Det er faktisk nogle af de dårligste, jeg har fået. Så hvis I skal have en god focaccia-bolle, så er det... Brusen. Så har du så brusen. Når de er lune. Jeg fik en gal i halsen. Så er klokken blevet 3:30. Og på vej op for at hente Freja fra vuggestuen. Så ja, det er egentlig bare det. Hvor langt jeg skulle ned der, fordi han ikke lige gider til at køre den ned. Det fandt mig utroligt, mand. Når man trykker på den, der siger, hey, jeg har barnevogn, jeg har klapvogn. Så fordi han ikke lige gider at bruge 10 sekunder på at sænke den, og 10 sekunder på at løfte den igen. Det er utroligt. Og han skal ikke engang vide, altså nu er den ikke i rute. Hvor er det dårlig stil, mand. Jeg skal nok ikke lige gå, der var de i gang med at male dem der. Nå, men hvad hedder det, vi er på vej hjem nu. Vi skal hjem. Klokken den... Når vi er hjemme, så er det nok 4:45. Så jeg skal bare i gang med at lave mad lige snart, vi kommer hjem. Kæft, jeg hader de her dage egentlig, mand. Det er bare hjem, lave mad, i bad og så i seng. Man når ikke rigtig at hygge sig sådan. Det er fandme sjovt i weekenderne. Nå, men ja, lad os komme hjem. Hun er puttet. Jeg har lige smurt hendes madpakke, så den er klar. Nu vil jeg lige hoppe i bad. Er I klar? 3, 2, 1, nu. Sådan der. Så man fin igen, hva'? Dejlig ren og uden skæg. Ha! Nu er en baby. Jeg vil gå ind og redigere lidt.